At lave sådan en temalørdag her er jo desværre ikke nogen guldgruppe, mildest talt. Så vi har desværre ikke råd til at tage på dykkerekspedition, selvom det jo i virkeligheden er det, som hele det her handler om. Men nu har jeg jo fået lov at komme med ud på Gaetano med dynamit over indianer, og sige, jeg leder efter det her champagne. Og den chance kan vi simpelthen ikke lade gå fra os, så derfor så har vi besluttet os til at lave en vaskeægte Stein Bakker-satsning. Vi sætter alt på et bræt og håber på, at vi finder den her champagne, så vi kommer hjem med en million. Problemet er så bare, hvis vi ikke finder den, så bliver vi nødt til at stikke af for regningen. Og jeg tror ikke, at dynamitåge og indianers sti, det er sådan noget, man skal forsøge at stikke af fra. Men den tid, den sov. Det lyder jo heller ikke særlig svært at dykke ned på Gaetano, fordi vraget ligger ikke særlig dybt. Det ligger på nogle af 40 meters dybde, og det er jo sådan et dyk, som er inden for de termer, som almindelige dykkere godt kan dykke på. Man skal bare huske en ting, at det her er altså ikke det samme som at dykke i Rødehavets klare og varme vand eller et andet tilsvarende sted, hvor mange har prøvet at dykke før. Det her, det er nord for Skagen. Der er helt sikkert store bølger, der er masser af strøm, og der er næsten garanteret en rigtig, rigtig dårlig sigtbarhed. Og værst af alt, vi skal dybt ind i et vrag, hvor der er masser af ting, man kan sidde fast i, og hvor der meget hurtigt bliver mudret op, så man er fuldstændig i blinde, når man skal lede efter det her champagne. Derfor arbejder vi altså også med nogle rigtig, rigtig dygtige dykkere. Det er eliten inden for vragdykkere, som virkelig ved, hvad de gør. I har dykket der rigtig mange gange, og der skulle ligge ca. 1000 flasker champagne stadigvæk. Hvordan kan det være, at I ikke har fået nogen op med etiket på endnu? Det kommer fuldstændig an på sigtbarheden, jo ikke? Den kan være god deroppe, lige til op til en 10-15 meter, og så kan du helt ned på en 10-20 cm sigtbarhed. Og så, ja, det er svært at sige. Den ene dag, der er vi jo heldige, du næste dag, så kan du ikke hverken se eller finde noget, ingen finde rundt dernede. Er det et farligt dyk? Nej, ja, det er det jo nok, hvis vi ikke er vant til, nu er også dykker, vi er vant til at være uden og kende den, ikke? Og ved hvor de der er mange fiskegarn, og dem skal man spørge meget på, ikke? Men for nye folk derude, de vil nok løbe ind i problemer, indtil de finder rundt dernede, jo ikke? Det bliver spændende. Nu er det mig, der er den nye, jo. Ja, hvad? Nu er det jo mig, der er den nye. Det bliver spændende. Ja, det bliver spændende at se. Jamen, der er jo så ikke andet at sige, jeg ser frem til at være den nye i flokken på Gaetano. Eller det ser jeg faktisk ikke rigtig frem til. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg glæder mig særlig meget til det. Det er nogle rigtig, rigtig hardcore dykker, de andre der skal med. Jeg ved ikke, om man kan se dem bagved. Men de har alle sammen dykket på Gaetano masser af gange. Stig, hvad spørger du vores chancer her på Gaetano? De store problemer, det er sigtbarheden. Og så strømmen dernede, den er lidt problematisk. Okay. Jeg er ikke sikker på, at jeg glæder mig helt vildt til det her dyk. Det lyder jo som noget utroligt interessant at bruge sin, hvis man har sådan en fritidsinteresse med at dykke lidt. Så tænker man, når man ser det her, det skal jeg da også prøve. Jeg skal finde ud af, hvad der ligger brav, så vil jeg svømme ud og se, hvad jeg kan finde nede i lasten. Dykning er mange ting. Dykning er ferie. Dykning er hobby. Fritid. Og det er hyggeligt, og det er spændende, og det er anderledes. Og det er både klaustrofobisk, og det er euforisk. Men den form for dykning, de fleste af vores dykkere arbejder med, det er en form for ekstrem dykning. Det er en ekstrem måde at bevæge sig i ekstreme rum på. For en ting er, som vi har jo filmet nogle gange også, at det kan nogle gange være svært for et almindeligt menneske at komme ned igennem en ubådslue, men du kommer igennem med dine flasker. Og nogle gange så er de nødt til at tage hele udstyret af og række det ned og komme efter og tage det hele på en gang mere. Det er ekstremt. Og det skal man ikke gøre, hvis ikke man ved, hvad man har med at gøre. Og vi har haft Salig Allan Greisen fanget i 251, hvor han blev viklet i noget. Han kunne ikke se, hvad det var, for han havde heller ikke mere lys tilbage. Det er jo ikke til at komme ind i sådan en pokkers ubåd, det er jo farligt. Ja, ja. Allan, han har været dernede, ja. Ikke? Og han har så været hernede og filmet i centralen. Det har vi de film, der du har set. Det siger noget om hvor Allan Greisen er, som desværre ikke er mere, var en af vores rigtig gode, stærke dykkere, trimix-dykkere, en af dem, der kunne holde vejret længe. Og så var han her inden da, gennem den forreste torpedolue, og så ind, svømte han helt ind i kaptajnen, skal hytte herinde, og brække skaben op for at se, hvad der var derinde. Han var kommet ned gennem tårnet ned i centralen, så vi kunne prøve at afdække og se, hvor tilgængelig den ville være, og om, hvor meget der var af, hvor mange der var ombord. Og så prøvede han at gå ind i, hvad er det her, i funkrummet derinde for at få en ligmand, men der går han ikke komme ind, så. Og så viklede hans line sig så rundt, og han kom simpelthen til at sidde i klemme. Og han kunne ikke komme ud derfra, og lyset gik, så han kunne heller ikke rigtig se, hvad der skete. Og nu har vi så arbejdet med noget meget specielt kommunikationsudstyr. På et tidspunkt, så siger han så,
Nu sidder jeg fast, jeg kan ikke komme ud. I må komme ned og hente mig. Og det er jo så ikke så sjovt. Og det siger så, hvorfor nogle dykkere klarer sig rigtig godt. Hvis man sidder i en ubåd 40 meter under overfladen, og bare kan sidde lige så stille og vente på, at der kommer nogen, og man mener, man har helt nok et stykke tid nu. Var han faret vild, eller sad han fast? Ja, han sagde, at jeg siger fast, og jeg kan ikke finde ud, sagde han. Så sad han bare og ventede. Og så er han en halv time lang. Det skal man være kold. Ja. Er det ikke gået i panik, den er så slut. Ja, han snakkede til os, og så sad han stille og ventede. Han prøvede, at han kunne se, at han kunne ikke komme til at gøre sig fri. Der bliver de jo bange alle dykkerne. Der er ingen, der turde kravle derned og hente ham. Så en af hans kammerater, Jens Pind her, han tog sig sammen og svømte ned og ind, og så kravlede han ind. Og så fandt han hans svømmefod derinde, og så fik han rykket ham baglæns ud. Men han kom heldigvis op igen. Hvad er der sket med Allan i dag? Allan Greisen? Allan er desværre død. De var i... De var ude at dykke nede sydpå i Rødehavet. Og en af hans makker fik problemer, og så... Ja, kammeraten overlevede, og Allan gik til. Og det gik galt, så han druknede, men han fik kammeraten op. Ja, det er lidt forfærdeligt. Jamen, det er alle de der helteberetninger, de duer ikke, du. Nej. Kirkegården er fyldt med helte nu. Ja. Det er han. Vi har haft mange uheld. Ja, nej, det er træls nu. Det er heldigvis, og jeg er fuldstændig heldig i hele mit liv. Jeg har aldrig mest vold på tæren. Heldigvis. Nej, det er uha. Jeg vil aldrig nogensinde håbe, jeg kommer til. Det må være forfærdeligt sådan noget.